Jeg keder mig. Der er ikke noget at lave. Jeg ville ønske, der var et eller andet sejt, jeg kunne samle, eller et eller andet andet cool, som jeg kunne tage mig til at lave. Hey, du der! Keder du dig, og vil du ønske, der var noget sejt, du kunne samle, eller noget andet, du bare kunne lave? Lort for en sned, mand. Det er det, du lige har sagt. Kan du ikke bare give mig det, du så gerne vil give mig? Jeg håber, der er noget cool, og please ikke kaste det i hovedet på mig. Selvfølgelig er det cool. Det står inde i skabet. Wow, har du fået... Er der kommet sikkerhedsguidelines for jer? Wow, okay, hold da op, mand. Det er ligesom om, der er et... At lort for indsat lige pludselig har fået sikkerhed. Hold da op. Så det skulle være derinde. Når jeg sagde, at jeg skulle have noget sejt at lave, så troede jeg ikke, du ville give mig en Kar 98 i Lego. Det er da ikke Lego, det her. Hvad fuck er kage, da? Det, du har givet mig, er... Det ligner da til forveksling, det her. Det ligner da. Så det er det normale teknikdele. Så... Du fortæller mig, at det her, det ikke er... Lego, men det her, det er Kada, og det er en helt andet produkt, selvom at det her ligner til forveksling. Nu tror jeg ikke engang, det føles meget anderledes. Well, altså, vi har en helt manual her, og en Kar 98 her, og det er prime lort for internettet ting, det her. Det her, det er decideret. Det, som Lego aldrig vil have lavet. Du vil ikke sandsynligvis aldrig se et decideret våben designet i Lego. Selvfølgelig skyder det her ikke med like, rigtige skud eller noget. Det er det skyder altså bare med Nerf darts. Men jeg har længe gerne vil samle den her og finde ud af, hvordan den her den kører. Så vi skal følge en lang instruktionsmanual, og så kan vi gradvist få bygget vores seje gun her. Så det her det er alle mulige sådan diverse sticks og pinde og... Ja, generelt de der rods der. Så har vi sorte connector rods. Vi har en diverse teknikpakke, random ting. Jeg elsker, hvordan farven på det her er bare det dårligste til et kamera nogensinde, fordi de er alle sammen meget svære at se på kameraet. Ej, sorry. Så her har vi nogle, også igen sådan nogle teknikdele. Hvorfor hænger de to bare ikke sammen? Det er da meget det samme, der ligger i de poser her. Der er lidt hjul og sådan noget i den her. I den her har vi... Det er meget body parts. Og det er sådan igen... Det her det er meget custom, det her. Ja. Det her, det bliver næsten ikke mere custom, det her. Det er decideret en brik lavet til at være sådan en del af bodyen for godden. Det er meget specielle blokke, det her. Nogle, du normalt ikke vil se fra et vist andet firma. Så har vi blå connector rods. Rigtig mange af dem. Det er så dejligt, de er farvede. Det gør det så meget nemmere. En masse diverse af de specielle connector rods. Det bringer virkelig minder, det her. Ikke? Fordi jeg har som lille haft en del Lego Technic. Og Lego Technic var altid det, jeg var helt vildt glad for. Jeg kunne virkelig godt lide Lego Technic. Fordi man kunne lave en del fede ting ud af det. Så det er rigtig fedt der. Og så der her er der en masse forskellige, ligesom dem her, bare i specielle former. Så jeg prøver at lægge nogle bunker foran mig, så jeg på en eller anden måde kan finde ud af, hvor det hele er henne. Så nu kommer det store, så vi skal i gang med at samle den her gun. Og ja, der er allerede en god start på det, hvad man laver selve den del af den. Så det skal nok blive spændende. Og der er jo det med instruktionerne. Det her, det ligner jo noget taget direkte ud af en rigtig bog. Altså, det er jo direkte med de her fine, hvor du kan lægge den ovenpå for at se, om det er de rigtige størrelser. Og der er tal på det hele. Og generelt rigtig, rigtig simpel måde at samle det hele på. Jamen, skal vi ikke bare gå i gang og finde ud af, om det her det er noget værre lort, eller om det her faktisk var cool? Så jeg håber, det her det er en fornuftig vinkel, jeg har valgt mig. Jeg skal nok prøve at speede meget af det her op. Altså, der er masser, der skal laves. Masser af arbejde i det her. Men lad os bare prøve at samle lidt, og så går jeg bare i fuld smadder med at samle det her og finde ud af, hvad der er. Der skulle jo være nogle af dem her, der har sådan en nummer på, så det skulle være nemt at finde ud af det.
Så der står en nummer 15. Hvad er nummer 15? Jeg er dum. Hernede i bunden er der sådan en lille guide. Jeg kan bare lægge den oven der. Det er nummer 15. Det kunne næsten ikke blive nemmere, hva'? Det er ligesom om, det er lavet til, at små børn skulle kunne forstå det her. Det er da helt vildt underligt. vi skal bruge tre af de der mærkelige nogen. Er det den, der ligger her i? Jeg aner ikke, hvor de dele mangler er lige nu. Og vi skal også kunne bruge en af dem. Ah. Godt, så vi kan så godt lige få lagt alle de her op. Det er ligesom at være en lille barn igen, det her. Jeg kan bare huske, jeg har så mange gode minder med at sidde og samle sådan noget her. Der er mange. Damn, hvorfor havde man ikke sådan noget her som lille? Altså, der er jo sindssygt meget. Prøv at se, hvor en kæmpe bunke. Alene de her blå connectere, der er. Det er godt. Det er to med syv huller i. Og der, så skal vi have en enkelt en af de her, der har. Nice. Så har vi en del lavet. Så er der bare, du ved, hele hæftet tilbage. Goddammit. Jamen, vi ses nok en gang i fremtiden. Dagen, hvor er det småt egentlig. Altså, man har helt glemt, at man havde lidt bedre. Man havde godt nok nogle lidt bedre syn, dengang man lavede det her, da man var lille. Det er godt nok småt. Jeg tror, at vi er i gang med at lave noget trigger assembly her. Kan se? Jeg har nu en del her, der kan gå op og ned sådan her. Spændende. Hvad er det sådan næste? Det er også det, jeg sidder og tænker lidt nu, det er, at jeg sidder og samler sådan noget her, ikke? Og det er mega chinesium, det her. Bare vent til, jeg sidder og samler det, og lige pludselig så viser det sig, at jeg faktisk mangler en del eller sådan noget. Det kunne være så trist. Og så bagefter finde ud af, at jeg har fået for lidt, og at jeg ikke på nogen måde kommer til at kunne samle den færdig. Det ville være mega trist. Sådan her. Her er der. Ej, hvor ser det her godt ud. Prøv lige at se, hvor lang. Hold kæft, den bliver lang, mand. Holy fuck. Jeg havde ikke regnet med, at den bliver så lang. Det glæder jeg mig endnu mere til at se nu, hvordan det ender med at være. Fordi den ser imponerende ud, det her. Det er jo hæftigt noget. Godt, og nu er det faktisk, at der skal tilføjes nogle elementer på den. Det er de her. Dem her, man aldrig havde nok af, når man selv legede med Lego derhjemme, da man var lille. Man manglede altid dem her. De var altid for lidt af. Og lidt tid her, og nu har jeg fået samlet så langt her. Jeg kan se, den begynder at ligne noget, og fuck, den bliver stor egentlig. Og det, jeg tror, jeg har fået lavet indtil videre noget hernede af, jeg kan se, det er meget sådan, det hænger og svæver lige nu. Men det vil jeg gerne have, den skal gøre. I don't know. Men det her, det skal så, det kan se hernede, det er åbenlyst triggeren. Se det her, den går fremad, og så går de her klodser nedad. Så nu ligner det, at det der så skal i gang med at blive lavet nu, det er noget af selve det med de her blokke her i stedet for. Så jeg skal bruge dem her, nu skal jeg lave sådan, jeg tror det er selve bodyen, vi skal tage at lave lidt på. Hold da op, hvis personen kan blive avanceret, prøv lige at se den her del her. Det er så selvfølgelig en del af bodyen og det. Så den skal jo nu kombineres med resten her. Og den måde, det så skal kombineres, det er, at den skal sættes på i den sorte del. Shit, man. Det begynder allerede at se drablet ud, det her jo. Så giver det også mening, hvorfor det var, at man ikke måtte trykke den her ind i starten. Det er så fordi, den skulle være trykket ind her. Det er nok for at sørge for, at triggeren den bliver holdt inde. Så nu er det sådan her, den ser ud indtil videre. Og dernede, det er vist også samlet rigtigt, og det ser også rigtigt ud i forhold til manualen. Vi har også sat en elastik på et tidspunkt, så nu tror jeg bare, vi skal lave endnu mere. Vi skal nok lave den modsatte side her nu, ud af de her anderledes, de her specielle blokke her. Så det går jeg i fuld gang med nu.
Hold op, mand. Selvom jeg har siddet nu med det her i, jeg ved ikke hvor lang tid nu, det er i hvert fald længere, end man regner med, så er jeg stadigvæk godt vej til at være færdig. Men, se lige nu ser den sådan her ud. Det ser jo godt ud, det her. Det ser rigtig nice ud. Og jeg har fået lavet endnu en af de her dele her, som der er det her outer shell her. Så den skal vi faktisk bare klikkes på, og det er vist... Damn, det her, det ser altså rimelig vildt ud, det her. Så jeg tror, jeg er halv færdig i manualen nu. Så ja, der er noget vej nu, men lad os bare fortsætte. Det ser fedt ud indtil videre, det her. Det må jeg sige, der er noget af. Der er hæftet, det her. Det er sgu godt. Nå, statusopdatering. Jeg tror, jeg er ved at dø af forvable på fingrene og alt muligt efterhånden af alle de her blokke, men jeg er nået så langt nu, at jeg er nået til, at jeg kan sætte her scope på. Så jeg kan se, der er kommet hele vejen rundt om. Vi har fået vi har fået den her i'er. Hvad hedder selve bolten, eller hvad fanden man kalder det. Der er noget, hvad du kalder det, men vi kan sætte her scope på her. Og lige nu, før nogen siger, Robin, det er et rigtigt scope, det er ikke ulovligt. Nej, det er et stykke plastik med glas i hver side. Der er et stykke plastik endda. Der er intet scope i det her overhovedet. Og der er bare en lille prik ind i den. Den er totalt ufunktionel. Den ser bare pæn ud. Så langt er vi kommet til videre. Jeg kan se, der mangler stadigvæk noget. Men hvis vi lige gør sådan her. Hvis vi gør sådan her, og så tilbage. Og så trykker den frem. Sådan her. Se nu, så går sådan her. Du kan høre, der var en kliklyd, så den kan godt gå af. Den her aftræk går dog ret langsomt tilbage, så jeg ved ikke rigtigt, om der er et problem der, men... Spændende, så jeg får samlet resten nu. Nu er der i hvert fald ikke så lang vej tilbage, jeg har ikke ret mange brikker tilbage, så det er altid godt. Endelig er jeg færdig med den her. Det er det to. Langt længere tid, end jeg nogensinde regnede med, det ville tage. Jeg regnede med, at det her det var noget, jeg kunne lave i løbet af en time eller sådan noget. Mine fingre, de er... Der synes jeg godt rød. Det er alle de der, man har trykket ind, og... Jeg tror, at indtil videre har jeg brugt... Jeg har godt og vel langt over 3 timer på at lave den her. Men... Resultatet ser sgu meget godt ud. Altså, det er sgu meget fedt. Altså... Især når man tænker på, at den her har kostet, jeg tror det var 15-18 dollar eller sådan noget der. Den var ikke super dyr, den her. Og kvaliteten på den er faktisk rigtig, rigtig god. Og det med, den er fandme fed, den her, er noget kopilego at være. Det her er virkelig cool. Og jeg var bange for undervejs, at jeg var blevet tør for dele, men jeg har faktisk endt med at have overskydende dele. Så det er lidt ligesom med så meget andet. Du er heldig, at så får du faktisk mere, end det var meningen. Der er også sådan en strap, du kan sætte på den, sådan, så du ligesom kan have den hængende sådan sling. Men det er der ingen grund til at sætte på, altså. Den er meget cool, den her. Den ser rigtig nice ud. Så kan du så gemme din nerf dart til. Så lad os prøve at skyde nerf dart med den, I guess. Så kan vi se, om det virker. Så det her er altså fedt lavet. Prøv at se, hvordan du trækker den op, ikke? Du går sådan her. Sådan der. Og så ved jeg faktisk ikke, om jeg kan lægge en nerf dart ind. Det tvivler jeg på, jeg kan have det. Wow, okay. Og så gør du sådan her. Sådan her, så sætter du den i spænd nu. Og så hvis vi skyder den af. Den skød faktisk decently kraftigt afsted. Altså det var ikke kraftigt, men det var der noget, så... Prøv igen. Jeg synes virkelig, den her mekanisme her, den er fandme lækkert lavet. Altså det her med, at det decideret er en sådan pullback. Det er som en, ligesom en rigtig kar vil være. Det er sgu lidt cool. Altså jeg vil sige, det her er en fucking fed model af en kar. Og langt federe, end jeg regnede med, den vil være. Så skal vi prøve at se her, hvor hårdt den skyder. Jeg har faktisk lige præcis tilfældigvis en dåsestående her. Skal prøve at se, om jeg kan ramme den. Det kan jeg nok ikke. Det er faktisk decent. Hold op. Jeg havde ikke regnet med, at den her faktisk skulle skyde hårdt nok til at kunne knock den over. Altså ja, yeah, okay, det er jo ikke sådan like, wow, det er verdens farligste våben nogensinde, Robin. Det er Lego kopivare, det her. Eller kopivare, det er det egentlig ikke.
det er kopi Lego brækker. Det, men de er sgu meget cool, og kan vi ikke pille scopet af? Jeg synes, det her scope her, det er sådan lidt fnader, sådan lidt. Og det er direkte designet til at være sådan, så det faktisk er lige til at tage af scopet. Det eneste er, at det scope hjælper så bare lidt med hensyn til at holde den her bolt inde, så den bliver faktisk nødt til at være der. Så vil den ikke blive holdt ordentligt inde, så risikerer det at flyve ud, så den skal være der. Man kan så tage scopet af, hvis man har lyst til det, eller ved, det der kunne være et scope. Det er faktisk ret imponerende, at det her faktisk egentlig skyder så kraftigt. Det regner man slet ikke med, den ville gøre, så nu prøver vi lige for sjov skylling. Se, hvor hårdt skyder den rent faktisk. Ja, okay, altså, du ved, det er sådan et prik. Altså, det er et prik. Men det er sgu meget cool, og altså, det eneste, den havde manglet, ikke? Det var faktisk bare, der var et magasin i af Nerf Darts. Det værste er, at det her firma, jeg har faktisk haft lavet flere forskellige af dem her, er de præcis samme. Ja, du kan se, den flyver. Det går ikke ondt, men den flyver. Jeg må sige, det her, det er sgu cool, at den faktisk er decideret bold action. Det er sgu fandme cool, at man har kunne lave sådan noget, og det er ufatteligt, hvad folk kan finde ud af at lave med Lego. Så det her var den her lort for internettet Lego car. Nå ja, faktisk, by the way. Nå, det er da mig, der har sat den forkert på. Åh. Jeg vil sige, der manglede. Der er sådan en der manglede jeg en af, men det er fordi, jeg har sat den forkert på. Den skulle have været hernede, sådan så var et hjul her også. Så det er faktisk bare mig, der har byttet rundt på nogen. Det var ikke engang, fordi den mangler. Det er simpelthen bare mig, der har været en retard, da jeg har bygget den. Så alt i alt er det her lort for internettet, det her. Er det her noget værd lort? Nej, det her det er fucking cool, det her. Og det her det er nok noget af det mest win, jeg nogensinde har købt på lort for internettet. Så ja, hvis du er interesseret i at købe noget lignende det her, så har jeg lagt et link til det i beskrivelsen. Det er et affiliate link, så jeg får like nogle få procenter af det eller sådan noget. Altså, jeg bliver ikke rig, skal vi sige det sådan. Men så kan du også få fat i sådan en her selv, hvis du har lyst til. Der er faktisk andre modeller. Der er en P90, og der er en M4 og alt muligt. Altså, der er alt muligt forskellige, og jeg får da lidt lyst til at gå ud og købe nogle flere af dem her, fordi de er altså virkelig cool, og det er virkelig imponerende, og det ser virkelig godt ud. Så ved I, hvad jeg vil sige derude? Jeg vil sige rigtig mange tak for det var, I så med derude, og jeg håber, I synes, det var hyggeligt at se mig samle lidt kopilego her, og jeg synes, det var en fed video i det hele taget, og hvis I gerne vil se mere lort fra internettet, så husk at kommentere nede i bunden med, hvad du synes, jeg skal pakke op i, hvad jeg skal prøve at kigge på i næste lort fra internettet. Så rigtig mange tak for smadet, og ja, see ya!